Ja, det er så dansk økonomi. Og ja, for at redegøre for den, så skal man, eller der kan man, bruge nogle forskellige faktorer. Og en af dem, det er BNP, som er produktion af varer og tjenester. Og i Danmark, der vil vi gerne have, at den er på 2% hvert år, eller den skal stige med 2% hvert år. Og ja, det er godt nok ikke lige tilfældet her i år 2014. I år, der er vores BNP i anden kvartal til tredje kvartal, den er på 0, altså den er stillestående. Og det er jo ikke så godt for den danske økonomi, det er en skuffelse. Ja, så hvis man kigger på perioden fra 2004 til 2013, så kan man se, at vi er gået fra en BNP på 2,3% i 2004 til en BNP på 0,4% her i år 2013, altså sidste år. Man kan så sige, at da finanskrisen var på sit højeste i Danmark her i 2009, der havde vi en BNP på minus 5,7, hvorimod den så for sidste år var på 0,4. Så det er ikke helt skidt, som det i hvert fald har været. Og det, at der ingen vækst er i vores samfund, det er meget karakteristisk for lavkonjunkturer, hvor der er lav eller ingen økonomisk vækst. Der er høj arbejdsløshed og faldende inflation. Og noget andet, man kan kigge på, det er jo så de økonomiske mål. Det gør vi så ved at starte med at kigge i finansloven. For den gør ligesom op med, hvad regeringen synes er, eller hvad regeringen prioriterer af mål. Og det er finansloven for 2015, for det kommende år. Og der går vi ind for øget velfærd, øget hjælp til de arbejdsløse, forbedret forhold på arbejdspladserne, større bidrag til bæredygtig udvikling og mere hjælp til asylansøgerne. Det er de mest centrale ting i finansloven for det kommende år. Og i den her finanslov, der bliver der brugt ekspansiv finanspolitik. Det vil så sige, at de prøver at skabe mere efterspørgsel, så at økonomien den kan komme i vækst igen. Og det prøver de så ved hjælp af de her hovedmål. Det kan man så sammenligne lidt på sammenligne med forskellige synsvinkler fra de forskellige ideologier. Og jeg har bare taget den socialistiske, fordi det er dem, der har den ideologi, som er finansloven bygget på. Og så har jeg så sat den op mod den liberale ideologi, fordi det er den stik modsatte. Og i den socialistiske synspunkt, der vil vi have øget velfærd. Og det er så vi får bedre veje, vi får bedre sygehus og sådan nogle ting der. Det mener det vil ud fra et liberalt synspunkt være noget skidt. Eller, i hvert fald så skulle gælden i hvert fald betales ned, eller betales af på gælden, for ellers de mener det er vigtigere end at have en øget velfærd. Og det gør det jo nok, fordi at ved en øget velfærd, så skal vi jo ud og finde pengene et sted, og det er jo nok i udlandet, vi gør det, og når man låner noget, så er der renter på, og de vil nok bare gerne undgå, at vi skal betale mere, end vi har lånt. Så hvis ud fra et socialistisk synspunkt, så vil de gerne have mere hjælp til de hjemløse, eller for helvede arbejdsløse, og et liberalt synspunkt på det kunne være, at det måske vil motivere til, at de vil blive
eller det vil give dem mangel på motivation til at komme i arbejde, fordi hvis de kan få penge for det offentlige ved ikke at lave noget, så er det jo langt at foretrække for dem, eller for nogen i hvert fald. Det socialistiske synspunkt, der vil de også gerne have noget mere bæredygtig udvikling. Og det vil de sådan, at fremtidige generationer også skal have samme mulighed for velfærd, som vi har i dag. Så mener, hvis man er liberal, så ser man nok en konflikt mellem det og mellem bæredygtig udvikling og økonomisk vækst, fordi at en bæredygtig økonomisk udvikling, det sætter ligesom nogle afgrænsninger på, hvad man kan gøre for at overholde reglerne. Hvis der bliver sat afgifter på at fælde træer, så kan det godt være, at alle dem, som er i eller skovbranchen, eller hvad man kalder det, de vælger at smutte til udlandet, hvor de kan få sælge og fælde deres træer billigere, og så få en større profit ud af det. Så det er en konflikt, der er der. Og så vil de socialisterne også gerne have mere hjælp til asylsøgere, hvor vi skal tage hånd om alle dem, der kommer hertil, og de skal mærke de gode sider af den velfærd, vi øger ved, at vi passer på dem og sørger for, at de har gode muligheder for at integrere sig i vores samfund. Så vil en liberal nok se en ulempe ved det, ved at det igen kan komme til at lede til mangel på motivation til at komme ud på arbejdsmarkedet, fordi at igen, det er måske så forestiller sig, at de bliver mere, at de indvandrere eller asylansøgere, de måske bliver for kælt, og det kan lede til, at de måske hellere vil være derhjemme og passe dem selv, og så få penge fra det offentlige. Så det er igen en konflikt og en prioritering. Så er det som de overholder de økonomiske mål, eller hvad for nogle af dem de gør. Og altså den høje beskæftigelse, den overholder de ikke, fordi at i finansloven, der bliver der sat mere fokus på den lave inflation. Og igen, det er et prioriteringsspørgsmål, om man vil have en lav arbejdsløshed, eller man vil have høje priser. Og her har regeringen så valgt, at priserne de skal være inden for en vis grænse, så må det gå lidt ud over beskæftigelse, eller hvor mange der har arbejde. Væksten, den bliver ikke opfyldt. Og det gør den ikke, fordi at vi blandt andet ikke har en høj nok BNP. Det går ikke så godt. Det står meget stille, og igen, det er også noget med det der, med at de går meget ind for øget velfærd. Der øger de gælden til udlandet, og så kan man ligesom ikke komme i vækst, hvis man skylder noget. Eller skylder for meget i hvert fald. Og så er der lige vægt på betalingsbalancen, og den bliver opfyldt, fordi at i september, der var der et overskud på betalingsbalancen på 15,1 milliard. Det er jo et overskud, så er der jo balance, kan man sige. Bæredygtig økonomi, det overholder de, der har de sat penge af til den skal forbedres over de næste mange år, eller 3 år er det vist. Og så de går ind for et bedre miljø i fremtiden. Balance på statens finanser. Den offentlige sektor investerede for 97 milliarder kroner i 2013. Og det var godt nok et fald på 2,5% for året før, men det er stadigvæk et historisk højt niveau, så det overholder de også. Og så sammenligner jeg her til sidst den danske økonomi med den amerikanske. Skal jeg se, zoome ind. Og det er de to øverste her.
der kan man se på, hvordan BNP-niveauet er i de forskellige lande, og i Danmark, som er markeret med heroppe med sort, eller med stor, tyk, sort. Der kan man se, der er ikke nogen streg, og det er der, fordi at, som sagt tidligere, så er vores økonomi stillestående, der sker ikke så meget. Hvorimod USA's, den er jo helt ude ved godt og vel 9% i BNP, sådan rimelig høj. Og det skyldes ifølge mange i hvert fald, at de har en mere dynamisk økonomi i USA, som gør, at de har bedre mulighed for at få sådan et godt niveau, eller for sådan en god økonomi, som de nu engang har i forhold til Danmark. Den er meget eksplosiv, den kan gå meget op og ned. Det er jo så det ligger i, at den er dynamisk, kan man sige, og det er jo selvfølgelig, fordi de er lave skatter, og de har et mere fleksibelt arbejdsmarked, end vi har i Danmark. De kan, hvad skal man sige, bruge et ord, fordi de er bedre til at vende sig til noget nyt, og så bruge det til deres fordel, og komme videre med det, og få det til at virke på en god måde. De lave skatter, det er jo det, der gør, at de kan bruge det der, ja, de kan leve det der med, at man skal være sin egen lykkes med derovre. Det er derfor, de har mange, der er rige, som er rigtig rige, og de har også mange, som er fattige, som er virkelig fattige og ikke har det godt. Fordi staten, modsat her i Danmark for eksempel, de hjælper ikke helt på samme måde, som de gør. De kommer ikke at tage hånd om dig, hvis du er i en dårlig økonomisk situation. Så det er derfor, den er dynamisk. Den kan sådan, der er meget stor forskel på, hvad fattig og rigt over. Hvorimod her i Danmark, der er det mere lige mellem mennesker, og der er ikke så stor forskel igen, som det kunne have været, hvis vi havde haft et mere liberalt samfund. Så det var da vist det.